Tågemanden. Tågemanden indtager mig. Jeg mærker uroen, kæmper imod. Har ikke lyst til det igen, vil ikke miste kontrollen. Jeg kæmper og kæmper, men min krop tager imod, lader sig fylde ud af tågemanden. Jeg er ikke længere til stede. Afstraffelsen er i gang. Jeg kan se mig selv udefra. Mine fingre griber febrilsk og ulækkert efter mad. Alt det, som jeg ikke må nyde. Jeg ser det med gro forsvinde ned i mit svælg. Tågemanden har vundet igen mod min vilje. Jeg har forpestet min krop med mad. Hvis jeg kunne, flåede jeg min mave op på stedet. Jeg er styg, klam og beskidt. Der er kun én udvej. Ulrik kalder på mig. Mine fingre finder ned i halsen. Presser til. Bliver ved og ved. Stopper ikke før mavesyren ætser min hals. Maven er tom igen. Jeg falder grædende sammen på mit toiletgulv. Snotten løber ud af næsen. Mine fingre er røde, indsmurt i bræk og har tandmærker. Mine øjne er tykke puder. Min hals brænder. Min mave går ondt. Min sjæl går ondt. Men jeg er renset, og jeg har kontrol igen.